Jeg går herude i Thorsensgade herude og tjekker biler for billetter og sådan noget. Da jeg hører, der er en masse ballade bag i mig, så vender jeg mig om og kigger ind. Så sidder der 6-7 stykker skolebørn nede i hjørnet dernede, og de render også rundt her og ødelægger vaskemaskiner og kurve ved at smadre lågerne sådan op og i sig lågerne. Og så ødelægger de alle kurvene her ved at lægge dem ned og træde på dem, så de flækker. Så jeg går ind på vaskeriet, og det jeg gør det, så bliver de så forfibet, og de løber ud alle sammen. Men det går så stærkt, så der er en af drengene, der glemmer sin taske. Og så åbner jeg den og ser ned i tasken, der er seddel med navn og adresse det hele. Og så ringer jeg til ejeren af vaskeriet, og han kommer ret hurtigt, da han er her i nærheden, og så overdrager jeg ham tasken. Det var en sædvanlig arbejdsdag. Jeg var her på H.C. Andersens Boulevard, og så prøvede jeg at tjekke billetter. Selvfølgelig holder også øje med gaden og med bilister. Og så jeg har opdaget, at der var en bil fuld af kioskvarer og alle mulige andre ting. Så jeg ringte til min vagthævn og så fortalte ham, at det er sådan en bil, og der er fyldt af kioskvarer. Så sagde han, at den skal ringe til politiet, så jeg skal holde øje med bilen. Og så efter kort tid kom politiet, og så de har fandt ud af det. Det er en stjålet bil med fuld af 20-kost. Så er politiet overtaget sagen. Det var en kvindelig turist, som var kommet væk fra sit rejseselskab, og vi fandt så ud af, at bussen den var faktisk kørt. Så hun var jo nået på den, og hun var meget ulykkelig. Og vi snakkede lidt frem og tilbage om, hvordan vi kunne klare det her. Og resultatet det blev så, at mine kollegaer tog hende med i bilen og kørte hende direkte ud til færgen. Og hun nåede færgen, og alt det endte i fryd og gammel. En dag havde jeg vagt her på Strøget og kommer gående ned, og der er sådan noget udgravning. Og der har de lagt nogle store plader henover. De her plader var så røget et stykke fra hinanden, så man faktisk kunne komme slemt til skade. Så jeg ringer så ind til vagthaven og melder det, og jeg tror efter en halv time, der havde de allerede været at lave det. Jeg er på arbejde den dag her på Øster Allé. Så er jeg en 4-årig dreng, der var kommet væk fra sin far, og han var meget ked af det. Så spurgte jeg ham, ved du, hvor er din far han? Ja, han har gik mod bilen. Så kan jeg se din fars bil? Så nej, så tog jeg med ham op. Kan jeg se din fars bil nu? Og han peger, men han var usikker, hvad for en bil. Så ringer jeg til politi, forklarer, hvad skete der og hvorhen. Så mens jeg venter på politi, så går jeg med barnene her. Så møder jeg en par. De kender drengens far. Så kan du fortælle, hvor er han? Fordi han kommer væk fra sin far. Ja, så gik vi ind i barnefest, og der var koncert også. Og så endelig fik vi fundet hans far. Så faren var også meget glad, og sønnen var også meget glad for. Det der uddannelse, vi fik, de har lært mig rigtig mange ting. Nu føler jeg mig mere stærk. Jeg føler mig har større opgaver. Jeg fik mere tryghed. Jeg føler mig mere tryg nu på gaden, når jeg er på gaden. Hvis der er en ting, der går i stykker for eksempel, eller der er to, der skins, vi går forbi og kigger bare, uden at lave noget. Men efter vi har fået det der kursus, man skal gøre noget ved det. Man skal stå og observere, hvis der er en større situation, vi kan ikke træde ind på det, eller så skal vi ringe efter politi med det samme. Eller hvis der er en uheld på gaden, så vi kan godt også hjælpe. Vi har også fik førstehjælp-kursus, så det hjælper os, hvordan man giver førstehjælp. Plus vi svarer på rigtig mange spørgsmål til alle beboere, til alle mennesker, specielt om sommer til turister. De kommer og spørger rigtig meget. Vi guider dem, vi viser dem vej. Jeg er altid smilende, jeg kan godt lide mennesker. Når de kommer og snakker til mig, jeg prøver at svare dem venligt. Vi skaber tryghed til byen. Vi siger til at skabe tryghed til byen. Og jeg synes, det er rigtig godt. Jeg er rigtig glad for mit job. Også det der kursus, som jeg har fået, jeg føler mig, jeg har mere ret nu. Mere ret til at blande mig på de forskellige ting, jeg møder på gaden. Selvfølgelig, vi møder rigtig mange ting. Og rigtig forskellige ting. Og det er dejligt, synes jeg.